Velkommen til Digitalt Arbejdsmiljø. I dag et lille vidensindblik i begrebet psykologisk løsrivelse. Psykologisk løsrivelse er et kernebegreb i moderne arbejdsliv og i digitalt arbejdsmiljø. Psykologisk løsrivelse dækker slet og ret over det fænomen, at vi en gang imellem sørger for at sikre os, at vi er 100% mentalt løsrevet fra arbejdsrelaterede opgaver, arbejdsrelateret tankegods. I de tidligere arbejdsliv, for flere årtier siden, der var det jo ikke i så udtalt grad et spørgsmål om, hvorvidt vi var løsrevet. Man lukkede fabriksdøren og efterlod produktionsapparatet og fiskerihallen bag sig, og når man var gået, så havde man i udtalt grad forladt sin arbejdsplads. Men i dag, hvor vi arbejder langt mere fleksibelt, langt mere agilt, der er det jo i højere grad et spørgsmål om, hvornår er vi faktisk psykologisk løsrevet for arbejdsrelaterede tanker og for arbejdsrelaterede opgaver. Arbejdstager som jeg selv, for eksempel en småbørnsfar, der gerne en gang imellem går tidligere for at hente mine børn fra daginstitution, imod at jeg så arbejder om aftenen, jamen vi har i langt højere grad en særlig opgave i at få fundet ud af, hvornår er det, jeg er psykologisk løsrevet fra mit arbejde. Hvorfor er det så afgørende og centralt? Jamen det er det jo fordi, at hele vores krop fra stortåsneglen til det yderste hårstrå er biologi. Og sådan er det jo også med vores hjerne herinde. Det er jo en række hjerneceller, nerveceller, som forbruger energi, når de arbejder, og derfor skal restituere efterfølgende. Fuldstændig ligesom hvis du løber 5 km løb, 10 km løb, går til crossfit eller spinning, hvad du nu går op i, så forbruger din krop og dine muskler jo energi, når du er i processen, og skal restituere efterfølgende for at blive stærkere. Det er jo aldrig træningen i sig selv, men restitutionen efterfølgende, der gør en bedre performance på den lange bane. Vores hjerner forbruger jo også energi. Det er biologi, og derfor kan man sige, at psykologisk løsrivelse er jo både et psykologisk behov, men i høj grad også et biologisk behov for at få restitueret overetagen, således så vi kan møde ind og være skarpe og effektive i vores opgaveløsning igen dagen efter. De mennesker, der ikke får psykologisk løsrevet på den lange bane, de risikerer både et effektivitets- og produktivitetstab, simpelthen fordi de altid er halvvejs i gang med en eller anden form for opgaveløsning op i hovedet, og så bliver det aldrig rigtig, rigtig godt. Så psykologisk løsrivelse, det er altså et fundamentalt biologisk og psykologisk behov, og der er ikke nogen lønstigning, nogen anciennitetsstigning eller nogen stigning i graderne i din autosignatur i Outlook, der kan bypasse det her fundamentale biologiske behov. Vi har det alle sammen, og vi får en regning en eller anden dag, hvis vi glemmer, at vi skal tage vare på den. Hvordan tager vi så vare på den psykologiske løsrivelse? Jamen det er jo vidt forskelligt fra menneske til menneske, og afhængig af hvad for en organisation du er indlejret i. For nogle mennesker, så handler det om at være meget konsekvente, når de går på weekend, om at lægge deres telefon og deres computer på deres arbejdsplads hen på kontoret. For andre mennesker, så handler det om, at hjemmekontoret, som rigtig mange af os har fået efter corona, jamen det skal simpelthen fysisk være installeret i et lokale i huset, hvis overhovedet muligt, hvor jeg ikke passerer det. Altså hvor jeg ikke i sådan min dagligdag lige kommer forbi og får øje på, jamen jeg kunne da også lige kigge, om der var kommet en mail, åbne min computer og få svaret på et eller andet, eller løse nogle ender på en PowerPoint-præsentation. Og for helt andre arbejdstagere, så handler det om, at man er enormt firkantet omkring, at hvis jeg arbejder fleksibelt, går 2 timer før for at få mit barn til tandlæge, så ved jeg, at det kun er 2 timer, og jeg sætter et ur om aftenen, når jeg går i gang med at indhente de 2 timer, og den biber, og så er det det, så man har sat sådan en helt firkantet skel for det. Uanset hvad for en model du anvender, så er det et nøglespørgsmål at spørge dig selv i digitaliseringens tidsalder, hvornår er det, jeg er psykologisk løsrevet fra mit arbejde, og hvad gør jeg for at sikre det? For ingen af os kan bypasse det. Okay? Psykologisk løsrivelse, et basalt fysiologisk, biologisk og psykologisk behov. Ingen af os kan slippe for det. Sørg for at tage vare på det. Tal med dine kollegaer om det. Husk, du kan som altid booke mig til foredrag, til workshops, til fyraftensmøder, til en snak med din ægtemand om det her emne. På gensyn.